hedder Emma Martini. Jeg elsker at lave lækker, sund mad og være kreativ i et køkken. For mig der passer sådan en lammekøl her perfekt til påsken. Lam, det er sådan noget rigtig påsket, noget jeg som regel laver hver eneste år til påske. Det første jeg lige gør her, det er at jeg dupper lammekøllen med noget køkkenrulle, for at den bliver mere tør. I stedet for at lave sådan en helt klassisk lammesteg eller lammekøl, så jeg tænkt mig i dag at krydre den med noget dukka, som er sådan en egyptisk krydderiblanding. Så skal jeg have smurt lammekøllen ind i noget olivenolie. Mine forældre de plejer altid at holde sådan påskefrokost, og jeg ved ikke, det er fuldstændig sådan identisk frokost nærmest til det, man plejer at få til jul, sådan en rigtig julefrokost. Men jeg synes, når man når til påsken, så er man allerede rigtig godt træt af det der med sild og kajsalat og sådan noget, som man har fået igennem hele december. Så jeg synes, hvis jeg skulle invitere til sådan en påskemiddag, så ville jeg servere sådan en steg her. Så er det tid til, at dukkaen skal på, og jeg starter egentlig bare med sådan at dryste over, og så bagefter så tager jeg og tager hænderne i det, og sørger for at, sådan at gnubbe lammekøllen rigtig, rigtig godt ind i de her nødder og krydderier. Så skal jeg have lammet her i ovnen, og jeg starter med at give det noget god varme her til at starte med 250 grader, bare lige et kvarter for at brune kødet rigtig godt, og så bagefter får det lov til at langsomt simre. Til det her lam, der skal vi have en myntedressing, der passer perfekt til det der sådan lidt mellemøstlige twist. Det er bare noget mynte, der skal blandes sammen med noget yoghurt, og så skal det smages til med en lille smule olivenolie, salt, peber og citronsaft. Så er den klar til at blive sat i køleskabet, indtil der er mad. Til lammet der vil jeg lave nogle knuste kartofler, og det minder egentlig rigtig meget om sådan pomfritter eller ovenbagte kartofler, men jeg laver dem en lille smule anderledes, det vil sige, at jeg koger kartoflerne, og så kvaser jeg dem med en gaffel bagefter og bærer dem sprøde ind i ovnen. Så er kartoflerne kogte, og det jeg gør nu, det er, at jeg hælder dem ud på en bageplade, og så maser jeg med en gaffel, sådan at kartoflerne bliver kvast, man får sådan en lille kartoffelkrater. Nu har jeg lige hældt lidt olie over kartoflerne, og så bruger jeg en pensel til bare lige at sikre, at olien den sådan kommer rigtig godt ned i de knuste kartofler. Kødet det er blevet rigtig lækkert saftigt. Der er en lille smule rosa inde i midten. Hvilket betyder, at det er helt perfekt. Det må godt være en lille smule rosa stadigvæk, sådan at det stadigvæk er saftigt. Ser det lige godt ud, eller hvad? Så er der serveret en dukkakrydret lammekøle, nogle dejlige sprøde kartofler og en frisk myntedressing. Jeg håber, at I får en rigtig, rigtig skøn påske.